Og så det her nye. Jeg har skabt den her platform, som i virkeligheden var for mit forløb Lyset bag lyset kun. Men jeg har valgt at udvide det. Og det er også her, at fredsmeditationer, du vil kunne se Zoom-links, du vil kunne se en kalender, hvornår det foregår. Du vil også kunne se, når der sker andre ting. Og jeg kommer også til at lægge en masse ting op. Og meningen er ikke, at det er mig, der ligesom skal holde det i gang. Jeg skal nok facilitere det, jeg skal nok være ramme og tovholder på det. Men meningen er rent faktisk, at det bliver et fællesskab, hvor alle bidrager med, hvad de nu har lyst til at bidrage med. Ikke med kurser og reklamer og alt muligt andet, for det I selv laver, men bare med jeres tilstedeværelse. Fordi alt andet lige er det selvfølgelig min platform, som jeg bruger til de kurser og forløb og de events, jeg nu laver. Så det vil jeg bede dig om at respekt for. Men alle historier, sammenligninger, refleksioner, bøger, YouTube-videoer, spørgsmål, delinger, som I har lyst til at komme med, gode film, gode indsigter, på med det, og jeg skal nok vise dig, hvordan det fungerer. Det vil være fantastisk at se, hvordan at det kommer til at summe med liv. Hensigten er også at lave nogle kaffe- og sjæl-møder, altså hvor vi simpelthen møder op på Zoom, med den simple årsag bare at være sammen og hygge. Og det kan være, at det sker en gang imellem, det er da min hensigt, hvor der ikke er noget, man skal, andet end bare at være i det her fællesskab. Ja, som sagt, der kommer nogle flere initieringer med violette flamme, og der kommer også den her nye Tree of Life. Og til dem, der har været med på mit 5-dages event, så vil I også kunne se, at der uploader jeg også de dage der, mit 5-dages Violet Flame event. Så I kan tilgå alt materialet derigennem også, så ikke det ligger på mails og på hjemmesider, man ikke kan huske og alt muligt andet. Og det er super nemt for mig at give adgang til det den vej. Så det er til dig, der ønsker et fællesskab, hvor man kan rykke sig personligt og spirituelt, alene, men sammen med en masse andre, fordi den her rejse, den indre rejse, som jeg ser det, som jeg oplever det, så kan vi kun gå den alene. Men der er ingen, der siger, at vi skal gå den uden at være sammen med nogle andre, der også går den rejse. Og måske ligger det i min enagramtype, som 110.000% sikkert er enagramtype 6, at vi gør det sammen ned på jorden. Fordi alt andet lige, så kan vi altså noget, når vi står sammen. Og det er det her synes jeg er fantastisk rørende for mig, eksempel på. Ja, så vis lyset bag lyset til alle, Christian, og så skal jeg øve det mig. Og det er fordi, det kunne jeg, nogle gange, så, når energien bliver lidt stærk, så kan jeg godt blive det bims. Jeg synes, det går meget godt lige nu. Og med bims mener jeg, at det går væk. Men sådan lidt, wow. Lad os se en gang, om ikke jeg kan lynhurtigt dele det. Så stop med at dele det her. Og start med at dele. Og det er bare for at du ser, hvordan det ser ud, så det ligesom virker genkendeligt for dig, når nu du kommer ind i det senere. Hvis du gør det, hvis du vælger at være med, altså. Nu skal jeg lige have den her frem her. Så sådan her ser det ud på en computer. Sådan her ser det simpelthen ud. Så det hedder Lyset bag lyset, fællesskabet. Og du kan se, at lige nu her, der er vi live, og det er vi med fælles meditation for fred. Og det interessante er, under kalenderen, der kan man gå ind og se, hvor den røde er, at lige præcis her, bum, der har du Zoom-linket og tidspunktet. Det står godt nok på amerikansk tid, var det vil sige. Men 7:30 PM, det er 19:30. Ja, og den vil du også kunne trykke på, og så tilføje den til din kalender, så du får en notifikation. Og det kan være meget rart, så man ikke kommer til at booke noget andet. Hvor skal jeg ellers trykke? Heroppe, der vil jeg ikke trykke, fordi der kan man se alle dem, der skriver med mig. Og det vil du også kunne gøre, og du vil også rent faktisk kunne skrive til andre. Sørg nu for at respektere privatlivets fred, så får du ikke svar tilbage. Så er det ikke ens betydende med, at du skal sende 20 mere. Men får du nogle gode venskaber i gang, og opdager I, at I mødes, eller at I bor lige i nærheden af hinanden, hvorfor så ikke også fysisk mødes? Skabe nogle gode connections med hinanden. Det vil jeg elske, hvis I gjorde. Her ligger Classroom. Det er så her, alle kurserne er. Og dem vil I ikke kunne komme ind på, fordi I ikke er med i et betalt forløb. Og det er okay. Det må I leve med. Det kan I godt. Der skal også være noget til de andre. Men der vil være nogle af dem, som kan komme ind i. Blandt andet det her lille minikursus med basisforståelsen af enagrammet. Og der vil komme mange andre til. Men der vil altså være nogen, I ikke kan komme ind i. Hverken får Zoom-linket, eller kan komme ind og se de her lektioner, eller de her optagelser af replay. Men det må jeg altså finde jer i. Det er ikke fordi, I ikke er det værd eller andet. Det er bare fordi, at det er altså sådan, det fungerer. Så det håber jeg er okay. Så der er altså den her community-del.
Og det er her, hvor I er velkommen til at skrive et eller andet. Og det kan jo for eksempel være, hej, tak for i aften. Var der andre, der er ligesom Christian, bla bla bla, var lige ved at tudbrøle på et tidspunkt, fordi det var så smukt, bla bla bla. Og så skal man vælge en kategori, og så er der nogen, man ikke kan vælge. Det er lyset bag lyset, det er min. Så er der fælles beskeder, det er min. Så er der Akasha Healer, det er min. Og det er sådan, så dem, der har brug for beskeder derfra, kan trykke på den, og så vil de få de informationer, de har brug for den vej igennem. Men inspiration og refleksion, dem kan alle bruge. Spørgsmål og sparring, alle bruge. Spirituelle oplevelser kan alle bruge. Øvelser og praksis, anbefalinger og ressourcer. Så lad os nu sige, at det her var spørgsmål og sparring. Så vælger jeg bare den, og så trykker jeg kan fx vælge at sætte en video ind, eller jeg kan vælge et billede, eller en gif. Det kunne være sådan her. Bum. Og så trykker jeg bare post. Jeg kunne sende en e-mail, det kan du ikke. Og så er den her. Det vil sige, den dukker simpelthen op her. Hej, tak for i aften. Og der vil du bare gå ind og like den, og sige, et eller andet her. Ja, det var super fedt. Tak for det. Bum. Og så kører den. Når man så gerne vil sortere i dem, så kan man sortere her, alt efter hvilke beskeder man gerne vil. Jeg kan se, der er allerede en membership request, der er ved at anmode om medlemskab, og det er jeg da vildt glad for. Det skal jeg nok kigge på senere. Akasha healing, inspiration, og hvis man klikker på more, så kommer der nogle andre øvelser og praksis eller lignende, og så vil de her kategorier altså komme op. Så det er community-delen, som er her, hvor vi alle sammen hænger ud. Det er Classroom, som er her, hvor de ting, du har været med i, kan ses igen, og hvis du er med i et forløb, så vil det komme der. Kalenderen, hvor du kan se, hvornår foregår der noget, og hvad kan jeg være med i, hvor Zoom-linket også er. Hvem er med? Bup. Og man kan ikke vide, om de er gratis medlemmer, eller om de er med i noget forløb, eller hvad. Det står der ikke. Og så er der et map, og det er et, jeg lige har tilføjet. Og det kan man gå ind og rette, hvis ikke det er helt præcist. Og man kan også bare sætte det fuldstændig ud i hampen, hvis ikke man vil have, at folk skal vide, hvor man bor. Men min for eksempel, den er lige præcis her. For her sidder jeg lige nu. Tro det eller være. Lige præcis her. Og man kan gå ind under profil og flytte den, og så sætte den ud i Østersøen, hvis du gerne ikke vil have, at folk skal vide, hvor du bor. Eller på Hawaii, og så vil folk sige, ja, jeg kan desværre ikke komme og besøge dig. Så der er selvfølgelig ikke noget der. Ja, så er der leaderboard, og det er bare for at se, hvem er mest aktiv. Det er ikke noget, vi bruger til noget egentlig. Og så er der about, og det er bare for at vise dig, sådan her ser det ud, når man kommer ind på linket. Og det er gratis. Og man trykker bare anmod om medlemskab, og når jeg så ser det, så går jeg ind og godkender det. Og så får du automatisk en besked heroppe i den her chat, hvor der står, velkommen, hej, dejligt du er her, og så videre. Og så vil jeg bare byde dig velkommen. Så det var alt, jeg vil sige om det. Det synes jeg er helt vildt fedt. Og tanken er, at simpelthen lægge her i kalenderen, lægge nogle dage, måske nogle weekender, en time eller en halv time i ny og næ, hvor det bare hedder sjæl og kaffe. Hvor der ikke er noget som helst, man skal alle eller møde op og sige, hej, jeg var Aalborg, jeg er det helveste, hvad gør I andre? Eller hej, jeg er fra Tønder, jeg har aldrig haft det bedre, hvordan går det med andre? Eller jeg skal på ferie, eller wow, en indsigt, eller bare, er der nogen, der i øvrigt sejler kajak, eller vil med i biografen? Altså i bund og grund, et eller andet sted, hvor man bare hænger ud. Det er ikke det, der bliver det bærende, men det er da helt klart noget, som jeg synes vil komme til at gøre en kæmpe forskel. Fordi vi alle sammen i virkeligheden, når det kommer et stykke mennesker, og hvorfor ikke tage det til os? Man kan nogle gange i spirituelle kredse blive lidt stillere tid. Og det ved jeg da. se mig for nogle år tilbage. Måske vil nogen sige stadig i dag. Det kan blive så lidt højdragende det hele, og det kan være meget rart at få det ned på jorden, hvor det hører hjemme, synes jeg. For man kan integrere det i en praktisk hverdag. Nå, nu er der ikke andet tilbage for mig, end at åbne mikrofonerne og sige tusind tak, fordi I var her, og har du mere, du gerne vil dele omkring din oplevelse i dag, eller spørgsmål, så sidder jeg klar til at svare. Og så, det gør jeg måske 8 minutter nu, eller lignende. Tak fordi du var her.